Hej, nu er vi inde på lidt Bed Wars. Vi er lilla, som I kan se. Vi skal bygge lidt rundt om vores dejlige blå seng. Hvis der er nogen af jer, der ikke ved, hvad Bed Wars er, så er det, hvor man skal hugge de andre sende, som man kan se her, man har en send, hvis I kan nå at se det. Se, man har en send. Den skal man så beskytte. Og så skal man prøve at ødelægge de andre send. Og herover kan man så købe nogle bævere. Ej kæft, 4 jern. Tænker jeg, vi gør sådan der. Hvad der? Er det her? Jep. Og lidt snibbolde. Undskyld, hvis I synes, det lægger lidt. Ja, så vi kan se, at jeg har fundet lidt guld. Og jeg tænker, vi skal købe et jernsværd. Sådan, kan få et jernsværd. 3 guld. Kæmpe gode. Så tænker jeg, vi går lidt ud. Og vores dejlige blå base. Vi skal ud til Guldland. Hvis ikke alle har smidt et like og subscribe, så tag og gør det. Altså, hvad venter I på? Jeg synes, det vil give god mening at smide et like og subscribe til kanalen. Vi prøver at komme op på 1000 subs. Ej, vi mangler et guld. Vi ser lige her og danser lidt. Prøv. Lige nu er mit mål at komme op på 1000 subs. Og jeg er her en helt ny YouTuber. En 2023 YouTuber. Nej.